This video is brought to you by Bambusa. I feltet, og det er dansk detalje, og der er det nu passet. God mulighed at komme ind. Og billedet. Og der er kastet. Ja, her stemte vi var, og det er Yep. Ja. 4-1. Og så er det der slut. Det er Jesse Bøkøb, der